På vej mod Bad Gastein havde vi en overnatning i Geiselwind i Tyskland. I gang med bjergvandring til middelstation Graukogel. Et blik ned mod nabobyen Bad Hofgastein. Vort udgangspunkt, byen Bad Gastein, skæmtes i baggrunden. I modsætning til mange andre undlod vi at gøre brug af Graukogel-livssystemet. Vores bjergvandring blev efter nedstigning belønnet med en skøn frokost ved hotelkomplekset Der Grüne Baum. Og ved hjemkomsten til Schillerhof gik vi selvfølgelig en tur i poolen. Udsigt fra lejligheden top 8 mod Schillerhofs restaurant, hvor vi spiste til aften. Kirsten og Flemming investerede i et rigtig godt vandreturskort. Bente studerer et opslag ved indgangen til et af byens mange termalbade. Året rundt bruser vandfaldet ned igennem Bad Gastein. På en spændende vandretur langs floden væk fra Bad Gastein. Der er cirka 2 timers spaceretur til nabobyen Bad Hofgastein. Spacereturen hertil blev afsluttet ved et veldækket kaffebord. Vi valgte at tage med bussen hjem fra Bad Hofgastein. Bussen kørte os lige til Schillerhofs fordør. Flemming har her udsigt til en øl på terrassen og en flot udsigt over byen Bad Gastein. Skønt det var efterår, var der endnu gæster på Schillerhof, hvor alt nu er færdigindrettet. Udsigt mod Schillerhof, set fra det blomstersmykkede torv midt i byen. En cirka 30 grader varm termalkilde ved den udmærkede spiserestaurant kaldet Fischerwirt. Om søndagen gik vi til sommerkoncert i byens casino. Og vi tog afsked med Bad Gastein ved endnu en gang at se på det flotte vandfald.